Jeg hedder Mads. Jeg er 16 år gammel. Jeg går ved Erting skole. Her skal I høre min historie. Når du sidder her og kigger på Eriksen socialisationsteori, hvad har så haft stor indflydelse på, hvem du er i dag, og hvilke to faser er vigtigst? Så jeg blev nærmest født ind i kaos med min mor, som var meget deprimeret og sådan noget. Så skete der det frygtelige en dag, at min far kom ned til mig og fortalte mig, at min mor havde fået en hjerneblødning, og at hun faktisk var død, men at hun var blevet genoplivet, og at hun så lå i koma på hospitalet. Da hun vågnede op, så kunne hun kun bevæge halvdelen af sin krop, fordi hun var lam i den anden halvdel. Hun sad bare i kørestol, og det var mig, som skulle køre hende rundt. Og altså, det var nærmest mig, det var faktisk som om, at det var mig, som skulle sørge for hende. Min mor døde utrolig meget med epileptisk anfald og sådan noget. Og var at mine kammerater, de spurgte mig, om jeg ikke kunne være sammen. Så skulle jeg altid hjem, og så lige... Jeg sagde til dem, at jeg lige skulle hjem og spørge min mor og sådan noget. Men i virkeligheden, så skulle jeg jo bare hjem og tjekke, om hun var okay, og om jeg kunne tillade mig selv at være ude i en lille times tid. Jeg gik også rigtig meget til psykolog i den tid. Det hjalp selvfølgelig og sådan noget, og jeg fik at vide, at jeg var gjort med meget specielt stof. Så lå min mor så på gulvet og var besvimet og lå bare rystet sådan noget. Og jeg var alene hjemme med hende, og jeg tror kun jeg var 7 år gammel eller sådan noget, 8 år. Og hun, jeg vidste selvfølgelig, hvad jeg skulle gøre, fordi jeg havde prøvet så mange gange før. Så det var rigtig godt. Jeg siger så til naboen, og hvad det hedder, 2 år, og sådan noget. Så kommer der sådan og det er bare sådan der. Og faktisk chok. Altså det var det var faktisk chok, det var virkelig en meget chok, at 2 år så lidt. Og der var sådan der, hvor var at hun havde forsøgt på at begå selvmord, faktisk foran mine egne øjne. Hvor var det klikkede? Der var en smags lige hun slugte et helt deres spiller lige pludselig. Foran bare en sådan, og hun så en gang pludselig for at få det ud. Ja, så det var lige pludselig altså stemmer ind i hendes hoved, som gjorde, at hun skulle gøre ting, alle mulige mærkelige ting. Altså nogle gange så sagde de stemmer, at hun skulle gøre andre mennesker fortræde. Fase 4, den kan man sige, at der... Så for lige at ligesom det var første gang, min far rigtig har taget fat, og så har sagt, at nu gør vi det her, og så... Nu tænker vi kun på dig og ikke på din mor. De var på Spangsbjerg, den lukkede afdeling. Og jeg vidste også, at vi havde truffet den beslutning med, at jeg skulle ud på Erting skole, og jeg skulle ud til min farbo. Så vidste jeg også godt, at så vil jeg ikke gå længe, før min mor hun vil gøre noget dumt imod sig selv. 3 måneder efter at flytte ved Erting skole og gå, at der begik hun selvmord. Og jeg føler, at jeg er svigtet. Jeg hedder Benjamin. Jeg er 16 år gammel, jeg går ved skole. Nu skal I høre min historie. Der er jo.
Der var meget syg, og jeg var i sengen hele tiden, fordi jeg bare var træt. Jeg kan huske, der lærte jeg at cykle. Det synes jeg, det var vildt fedt. Det lærte jeg af min far. Der lærte min far mig også, og windsurf. Jeg var på et tidspunkt her for et år siden, der gik min kæreste fra mig. Men vi er så kommet sammen igen, så det er rigtig fedt. Forældre, de ikke er skilt, ligesom mange andre forældre, de er. Mine største drømme, det er efter at tage en handelseksamen uddannelse, eller hvad det nu hedder, så vil jeg gerne ud og rejse. Min drøm, det er at få en HHX-uddannelse, og så lige til min far og arbejde i hans firma.